Vidste du, at ost næsten altid har hørt til på julefrokostbordet som en af de sidste retter, vi spiser? I gamle dage var fedtprocenten på osten langt højere, end den er på de fleste af de oste, der står på nutidens julefrokostbord. Men vi elsker stadig god dansk ost. Velbekomme.